ned, og hurtigt cykler ud. Ja, der er fart på, okay. Det ser godt ud det her, Mette. Forbi kulden her, op over vippen. Ja, tak. Ja, og de klarer den, de klarer den. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kulden her. Der møder de. Nej, Cyklen ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja. Vippen. Ja tak. Op og ring.